Hej, Jakob. Unisports. Sidste år, der holdt vi Unisport Keeper Camp. Og i år, der gentager vi succesen i efterårsferien i Aarhus. Sidste års Keeper Camp, det var en rigtig, rigtig god oplevelse for alle involverede, og især de mange målmænd. Men hvad går det her Keeper Camp egentlig ud på? Over til dig, Lars Høgh. Unisport Keeper Camp er jo to fantastiske dage, hvor vi samles på Aarhus Fremad, og hvor vi skal træne med en masse keeper, der er samlet. Jeg tror sjældent, vi får at se så mange målmænd på et sted, som skal arbejde super professionelt. Unisport Keeper Camp er simpelthen et eldorado for en målmand. Du kommer ind på et område, hvor der kan være op til 100 målmænd i forskellige stationer, som så får lov at arbejde med lige nøjagtigt den ting, de skal blive dygtige til. Vi vil komme til at arbejde med indlægssituationer, vi vil komme til at arbejde med flade bolde, der skal gribes rigtigt. Der bliver redninger op i hjørnen, der bliver rigtig god gang i den. Unisport Keeper Camp, den adskiller sig egentlig fra den almindelige målmandstræning ved først og fremmest, at der er sindssygt dygtige trænere omkring det. Det er med garanti. Vi har nogle af de allerbedste trænere og instruktører med. Nogle, der selv har prøvet at spille på et niveau, og som er vant til at have med unge mennesker at gøre. Grunden til, at vi startede Unisport Keeper Camp, var egentlig fordi, vi føler, der er et behov derude. Jeg ved, I sidder derude og har lyst til at blive endnu dygtigere målmænd. Målmænd er lavet af et specielt stof. Vi vil gerne blive bedre hver dag, og vi søger efter mulighed for at kunne blive dygtigere keeper, og den mulighed har I så her. Hvis der er nogen, der glæder sig til at komme på Keeper Camp, så er det mig og mine kolleger, der skal komme og arbejde med jer, fordi at en ting er, at det er fedt at stå på mål, en anden ting er, at det er lige så fedt at se, om man kan lære noget fra sig, og så se det lykkes. Og det ved med 100% sikkerhed, I bliver dygtigere målmænd, når jeg kommer med. Er du klar til Keeper Camp efterårsferien? Vi er klar.